altså, var det, Annette? Ja, det var så det. Ja. Jeg har jeg prøvet det. Men det har været en fest, den har jeg sagt, så længe det varede. Det har været helt utroligt sjovt at føre valgkamp. Meget sjovere, end jeg havde troet. Så det har været fantastisk at være ude og møde folk på gaden, og det har været rigtig sjovt at være til valgmøder, og det har været lærerigt. Men du stiller ikke op igen om 4 år, er det det, du siger? Ja, det synes jeg ikke lige. Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg bestemt ikke. Nu har jeg prøvet det, og det har været rigtig sjovt.